Kom, Anders! Mere fart, Anders! Mere fart! Mere fart! Mere fart! Anders, kom! Jeg kan fjerne dit hoved! Det kan kraftedeme med zoomes. Anders, er du all right, eller har du slået røven? Er du all right? Hvor vi går lige i tisen. Anders! Gør det ondt i diller? Anders, er du helt galt? Er du bare for cool? Så er du bare for cool. Anders, prøv at glide på det bremsespor. Anders, prøv at lade bremsespor. Det vil se cool ud. Gør vi det her på græsset? Ja, Anders, du kommer med fuld fart til at bremsespor. Det vil se så cool ud. Ja, okay. Du kommer her. Når du har kommet forbi det der... Anders. Jeg skal seriøst se det. Hej, Anders! Stop! Oh, shit. Du skal jo trykke bremserne helt ned. Anders, slog du dilleren igen? Nej. Og det var da samme heldig. Jesus! Hårdt. Og så, jeg skal lige... Der er noget med testiklerne. Jeg skal lige nu. Han har fået græs op i for dagen. Vi skal bare komme. Det var noget af et breaking sport, det der. Her har vi The Man. Anders. Jeg kan bare lave et til. Ja, jeg må se det. Det var helt vildt. Det er en lille pause. Det var sgu vildt. Det er sgu noget. Drifting! Ej, jeg tror, det er mit vælt der. Jeg tror, det er... Ja, jeg føler det. Kom der! I band! Du må se noget drifting, ikke her, Anders, ikke her. Sådan, du må se noget drifting, Må vi se noget cykelstart? Han kommer nu! Så Anders, du må se noget stand. Gør det, skridt, mand. Det var vildt, det der, mand. Gør det ikke ondt i... Dillermanden. Anders! Kom så, Anders! Drifting! Ej, Anders! Kom nu! Kom nu! Ja, hvor er det godt! Det var der i hvert fald 6 meter. Og så lige spark den der op. Sådan, Anders! Så cykel! Kom nu, Anders! Så kommer bare cykle! Ej, bare jagt, Anders! Lad os godt cykelløb. Nej, Anders, vi vil se, hvor du starter. Det er det fansene vil have. Ja, de fansene er der. Ja, Fans. og så er der også kamera. Når det her det bliver lagt på YouTube, ikke også? Så bliver du mere berømt end Michael Jackson, jo. Har du en kommentar? Og der er Anders! Hvem får den her billede? Og her har vi så Anders. The stunt driver. Anders, the man. Anders, the Superman. Hey Anders, jeg cykler med dig. Det er noget fedt musik. Anders, er det ikke noget sejt musik? Hvad er det for noget? Det er rock. Det er rock and roll.
skal den ikke